Sarah Kane, en ung britisk skuespilforfatter, begik kunstnerisk selvmord, efter hun skrev dette teaterstykke. Hun hængte sig. Det er en meget fragmentarisk tekst, og alle de her tekster besidder, eller indeholder, hedder det vel, alle mulige genkendelige sider for os mennesker. Dette er hendes selvmordsbrev, Psychosis 448, hendes testamente, den sidste historie fra hende til dig. Og det er selvfølgelig et tungt emne, og det er store følelser, men det er også en forfatter, som hun skriver enormt poetisk, men også med både ironi og humor, som jo også, synes jeg, er en genkendelig ting, for altså, vi mennesker oplever i pressede situationer. Ja. En form for overliv. Sarah Kane var 28 år gammel. Hun havde haft stor succes med at skrive skuespil, men indeni var hun tom og mørk. Jeg er Det var om vinteren, sidst i februar. Hun var indlagt på King's College Hospital i London efter forsøg på selvmord. Klokken var efter midnat. Det var timen, hvor de fleste dør om natten. Tiden mellem klokken 2 og klokken 3. Sygeplejersken på hospitalets sengeafdeling lod Sarah Kane alene, og det var en fejl, fordi Sarah Kane tænkte på selvmord. Jeg keder mig og er utilfreds med alting. Det står i journalen. Jeg er en total fiasko som person. Sarah løb i strømpesokker ud på toilettet, lukkede døren og hængte sig. Hun blev fundet ved 3:30. Jeg plejede at kunne græde, men nu er jeg ude over tårer. 448 psykosis. Jeg har tabt interessen for andre mennesker. Er det sidste skuespil, Sarah Kane skrev? Jeg kan ikke spise. Jeg kan ikke sove. Jeg kan ikke tænke. Jeg kan ikke klare min ensomhed, min angst, min vemmelse. Hun så det aldrig selv på scenen, men nok i virkeligheden på dit toilet. Vi har jo ønsket at arbejde med, hvad er det, der sker med et menneske, når man bliver ramt af en psykose. Fordi det er så komplekst med en psykose. Der findes jo rigtig mange forskellige former for psykoser. Og vi prøver jo at oversætte det ind i et scenisk værk hos et menneske, som på en måde indeholder alle de forskellige, der findes. Sargun Oshana er instruktør. Den unge kvinde spilles af Mette Døssing. Det er på Aarhus Teater. 448 Psychosis.